Jeg tænkte på, om vi skulle lave et eller andet, der er mig. Vi skal være hos Charlotte 9:30, og du skal have syet din kjole ud og hente Anton. Hvor? Hvad er der sket? Jeg tror, din far har fundet en anden. De kører meget godt som her, så du skal huske at kigge til alle siderne inde på gården. Er du med? Min mor henter mig tidligt i dag. Au, der er en ordentlig. Jeg tror ikke, du er her. Hvor skal jeg være? Skal du ikke hente din søn? Stå stille. Jeg står her midt på jeres skole, og der er ingen mennesker. Det er som om, at den er blevet forladt eller et eller andet. Mor, jeg har aldrig gået på Antons skole. Du står et forkert sted. Vi skal komme. Men det er først 9:30. Sluta pissa! Jag ska ju paddla här! Jag är inte någon särskilt god far. Jag älskar. Asta? Va? Björn har hämtat Asta. Du går bara inte fram nu. Hey, det är en streg. Gudskelov, skat. Du har glömt samma fall som mig. Var jag en fejl? Jag blir nöjd att säga det. Hej! Det är en lille rolle! Vad fan är det du gör? Er du ved med at ødelægge? Du må ikke have hende, Bjørn. Jeg kan vide. Det er hyggeligt. Jeg kendte ham siden jeg var 16, og nu kører han rundt med en eller anden fremmed dame i sin bil. Er det ikke min fars bil? Jeg har knaldet med dat. Det var ligesom at drikke glas vand. Det lyder sgu lidt som en gammel dame, Asten, må jeg sige. Nogle gange, det gør du altså. Lysner på, hvad skal du sige? Åh, men han siger jo ikke noget ordentligt.